Hej alle sammen. Jeg vil lave en video, hvor jeg sætter mit hår, som jeg sådan begynder at pleje at sætte det nu. Så jeg håber, I vil følge med. Okay, i den her video vil jeg bruge en børste. Og jeg vil bare bruge sådan en spray, der er lidt vand i. Så der er ikke så meget tilbage i. Muligvis nogle hårnåle, det er om I selv vil bruge den. Og så et bølgejern. Rigtig godt et. Fra sådan noget Vidal Sasson et eller andet. Det er også lige meget. Det første I gør, det er at I rejer jeres hår ud. Nu skal I så bruge det her bølgejern. Hvis det er det, vi kalder det. Jeg kalder det bare bølgejern. Så starter I bare på den ene side. I skal ikke tage helt herop i hårbunden. I tager sådan et stykke nede. Tager lige en top. Så lige bare det for først. Der. Og så sætter I det op. Jeg sætter det ikke særlig højt op. Sætter det sådan et stykke. Så I kan se her. Så jeg sætter det hernede. I stedet for at sætte det herop. Fordi hvis I sætter det helt herop, så synes jeg bare, så ser det underligt ud sådan senere på dagen. Så derfor sætter jeg det lidt længere nede. Og så lader jeg den ikke være så lang tid på, som jeg har virkelig gjort det, hvis jeg var begyndt op på top med jer nu. I kan så se her i første omgang, der kom der sådan en lille bitte fine krølle. Eller bølge. Det vil jeg så gøre i hele mit hår. Okay, nu er jeg så blevet færdig med at lave bølger i mit hår. Og hvis I synes det ser sådan lidt underligt ud, at der ikke er krølle heroppe, så kan I bare sætte op med hårnål. Jeg kan lige prøve at vise jer, hvordan I kan sætte det op, hvis det er. I tager en tør. Så kan I have lidt fat. Sådan der. Så kan I snurre det om til siden og sætte det fast. I kan lave sådan nogle skal jeg lige sno den rigtige vej. En snoning. Og så sætte den fast her. I kan lave flætning. I kan lave livvæve. Det er kun fantasien, der sætter grænser. Så ja. Hvis de synes, at det her det var noget værd, at I kunne bruge. I godt kunne bruge nogle flere videoer af, hvor jeg sætter hår. Fordi jeg sætter hår på mange måder. Jeg kan ikke rigtig lide at så komme i det samme. Altså sådan ligne det samme hver dag med mit hår. Jeg er meget hårfeminin, eller hvad man siger, fordi jeg går ikke så meget op i makeup, som mange andre piger gør. Så derfor går jeg mere op i mit hår. Så jeg faktisk ikke går så meget op i det igen. Jeg går bare sådan. Så hvis det tager mere end 20 minutter om morgenen, så laver jeg det ikke. Eller et kvarter. Hvis det tager under der, så laver jeg det selvfølgelig, fordi så har jeg tid til det. Så ja. Men jeg håber, I kan bruge den her video her. Og hvis I kunne lide den, så husk lige at like videoen. Det vil gøre mig rigtig glad. Så ja. Hej!